Landsretten besluttede i dag at løslade nazilederen Johnny Hansen efter 7 ugers varetægtsfængsel. Byretten havde ellers besluttet, at Johnny Hansen skulle sidde varetægtsfængslet frem til domsafsigelsen, der ventes den 10. oktober. Johnny Hansen er tiltalt for et overfald ved et betjent ved denne her demonstration, som vi ser billeder fra. Den fandt sted i Kolding i august måned, og her ser vi altså, at han ser det ud til at slå ud efter en betjent. Og så har vi netop forbindelse til Johnny Hansen i Greve, hvor du er kommet hjem, og jeg går sådan set ud fra, at du er glad for, at du er blevet løsladt fra varetægtsfængsel. Men hvad forventer du af dommen, som jo altså skulle falde om en uge? Ja, det er jo svært at sige. Altså, jeg er godt klar over, at jeg sådan hos forskellige dommere ikke er den mest populære person, og man vil sikkert gerne give mig en meget hård straf. Men altså, tiltalen er imidlertid blevet formidlet i forhold til, hvad den var til at begynde med. Jeg er i dag tiltalt for at have givet en politibetjent slag på en hjelm og drejet hans hjelm. Og det er jo lidt begrænset, hvor alvorligt det er. Men altså, det lyder som om, du mener, at du skulle få en anden behandling end andre. Du bliver vel dømt efter loven, ligesom alle mulige andre. Det er vel ikke et spørgsmål om, hvad dommerne som sådan mener, men hvad der står i loven, er det ikke? Ja, det kunne man jo godt tro, hvis man vælger at tro på det. Men nu er der jo de ting, som jeg foretog mig den pågældende dag. Det skete jo efter, at politiet havde skabt sådan en ophidselse ved for eksempel at være ved at køre mig ned. Og derfor mener jeg, at det er helt utilstedeligt, at jeg har siddet 7 uger varetægtsfængslet. Og den væsentligste grund til, at jeg egentlig er blevet løsladt, det er, fordi min udmærkede advokat, Michael Schødt, han har fundet en højesteretsdom frem, som taler for, at folk ikke skal sidde mere end 6 uger i varetægtsfængsel. Altså, det du siger, det er, at politiet er ved at køre dig ned i den her situation, hvor der også er en moddemonstration. Og så, altså, vi kan jo se på billederne, at du i hvert fald slår ud efter betjenten. Du overgiver dig ikke frivilligt, om man så må sige. Altså, for det første er jeg ikke blevet erklæret anholdt på noget tidspunkt, før jeg ligger ned. Og for det andet, så slår jeg ikke ud efter betjenten, men jeg rækker ud efter hans hjelm. Og som du jo også kunne se, hvis du kigger på de der billeder, så kan man jo forstå, at jeg er svært ophidset efter at have været blevet kørt ned af en hollændervogn, ikke? Ja, hvis vi har faktisk billederne nu, vi ser, at du går hen, og så slår du på ruden af den her hollændervogn. Selvfølgelig var det et ophidsens øjeblik, men fortryder du det her? Nej, altså jeg mener ikke, at man skal sådan gå og fortryde gjorte gerninger. Og den type er jeg ikke. Altså jeg vælger at se fremad, og nu må vi se her på onsdag, om vi har en mulighed for at vinde den sag her, ikke? Jeg mener, at vi har nogle rigtig gode argumenter. Men bekræfter det her ikke bare det billede, som mange danskere sikkert har, af den bevægelse, det parti, som du er leder af, at i virkeligheden så er I bare en flok bøller? Nej, det vil jeg ikke mene, fordi altså, der er jo en årsag til, at vi er der for at gennemføre en lovlig demonstration, og det vil jeg meget gerne lige understrege, det er ret vigtigt. Og vi har ret til at være der. Vi har efter aftale med politiet holdt en lovlig demonstration, og det er altså politiet selv, der får situationen til at eskalere fuldstændig ude af kontrol, fordi de simpelthen ikke har overblik, de har ikke den professionalisme, der skal til. Altså lad mig påpege det tragikomiske i, at altså, den danske regering sender soldater til fjerne lande og folkeslag for at indføre demokrati og ytringsfrihed. Og her i landet kan man altså ikke engang holde en fredelig demonstration. Vi blev overdænget med æg. Flere af vores folk fik slag i ansigtet af fjendtlige demonstranter, og politiet gjorde ikke noget for at stoppe det. Vi måtte gribe til selvforsvar simpelthen. Gå til modangreb på de her venstreorienterede demonstranter. Og da vi så skulle hjem, så blev vi angrebet af en flok anden generations indvandrere, som politiet tilsyneladende slet ikke havde set. Og altså, det kørte fuldstændig af sporet på grund af et fuldstændig amatøragtigt politiarbejde. Men det giver vel ikke jer ret til at gribe til vold? Altså, nu er der noget, der hedder nødværgeretten. Og hvis man bliver angrebet af folk, som kaster med golfbolde, med æg og med flasker og med sten, som de her anden generations indvandrere, så har man vel ret til at gribe til modværge. Altså det er der jo ikke nogen mennesker i det land, der skal finde sig i. Men man ikke og vi havde jo altså trods alt anmeldt en demonstration. Men man har vel ikke ret til at slå... Vi havde anmeldt en demonstration. Man har vel ikke ret til at slå ud efter politiet eller andet? Nej, men nu er spørgsmålet også, om jeg slår ud efter politiet, eller jeg griber ud efter en hjelm.
Og det vil vi jo høre noget mere om i retten på onsdag. Og så må vi jo se, hvem der får ret i den sammenhæng. Okay, det er rigtigt, at dommen skulle så... Der er jo altså... Ja. Den skal falde på onsdag, ja. Men der er altså også nogle videobilleder fra en anden vinkel, som I tilsyneladende ikke er i besiddelse af, hvor man kan se, at jeg griber ud efter politimandens hjelm, ikke? Og det er jo simpelthen, fordi de kommer hen, og så river de min jakke i stykker til at begynde med, ikke? Og de har ikke sagt noget til mig om, at jeg er anholdt. Og jeg må sige, at det så ud som om, altså når man sådan efterrationaliserer dagens begivenheder, så er det nærmest som om, at politiet havde en dagsorden med det, de gjorde. Altså med ikke at stoppe de angreb, der var på vores demonstrationsdeltagere. Det ligner simpelthen en tanke om en helt anden dagsorden. Netop, at det skal se så voldeligt ud. Og i virkeligheden så er det jo en fuldstændig detalje. Du stoler, lyder det ikke til, hverken på politi eller domstole. Hvis du er så uskyldig, og du så får en dom på onsdag, så vil du vel anke, eller hvad? Ja, måske. Altså nu vil jeg se, om det er besværet værd at anke. For min erfaring siger mig, at man jo altså meget let kan få meget mere ved at anke. Men ellers gør anklagemyndigheden det som end nok. Så det må vi jo se til den tid. Hvilke argumenter, der bliver godtaget, hvilke argumenter, som dommerne lægger vægt på, hvad der bliver skrevet i dommens præmisser osv. Det må vi jo se. Jeg kom til at tænke på i dag, da vi talte tidligere sammen i telefonen, hvor du sådan flere gange sagde, at vi er jo ikke et borgerligt midterparti, og det er jo selvfølgelig heller ikke. Om det her måske i virkeligheden er en fordel for dig? Om ikke du kan bruge det politisk, nu kan du komme i fængsel, ligesom Hitler i øvrigt var det. Kan du ikke i virkeligheden bruge det her politisk, næsten en martyrrolle? Nu er det ikke særlig morsomt at sidde i fængsel, skammelsen, så det er ikke noget, jeg kan anbefale. Men selvfølgelig er det en martyrrolle, når politiet de behandler vores demonstration, som de gjorde den dag. Og det fortæller vi jo selvfølgelig folk om. Og det er jo klart, så bliver det en martyrrolle. Fordi det var så urimeligt, som det var. Altså, der er jo ikke lige forhold for alle, når vi ikke kan demonstrere fredeligt i en by i Danmark. Altså, som jeg sagde før, når vi kan sende militær til fremmede lande og indføre såkaldt demokrati og ytringsfrihed, men ikke kan holde en fredelig demonstration her i landet, så er den jo helt gal. Så du er ikke blind for, at det her det også kan bruges politisk over for dem, der støtter dig? Eller potentielt støtter dig? Jamen selvfølgelig kan det, og det skal jeg også garantere dig for, at det bliver. En hver urimelig behandling bliver brugt politisk. Det er jeg ikke bleg for at sige. Sådan er det. Johnny Hansen, tak skal du have.